velkommen til debatprogrammet. I aften har jeg 3 medværter med mig. Her på min højre side, der sidder Gertrud von Dillo, og herover sidder Tone Bengtsson, og her sidder Rodrigo Hernandez. De har hver især noget at gøre med miljøfremmede stoffer, som er aftens emne. Rodrigo Hernandez herover, han har lavet en undersøgelse for Greenpeace, som omhandler hormonforstyrrende stoffer. Og Tove herover, hun er en af ofrene for hormonforstyrrende stoffer. Og det her, det er Gertrud fra Dansk Erhvervsliv. Rodrigo, hvad gik din undersøgelse helt præcis ud på? Jamen, vi har jo lavet en undersøgelse her hos Greenpeace, hvor vi har undersøgt, hvordan hormonforstyrrende stoffer de påvirker også almindelige mennesker. Og det er faktisk ret chokerende, de undersøgelser, vi har kommet ud med, eller har fået undersøgt, eller hvad man nu siger. Og vi synes simpelthen, at der skal gøres noget ved det her, fordi det er alt for store mængder af mennesker, som bliver påvirket af det her i hverdagen. Jamen, Tove, du er så en af de mange mennesker, som er blevet påvirket af det her. Ja. Hvordan har du det med det? Jeg har det selvfølgelig ikke godt med det her. Det er meget hårdt. Det tager hårdt på mig. Jeg er ramt af hormonforstyrrende stoffer, og det er aldrig sjovt at få at vide. Jeg har 2 børn i forvejen, og hvis jeg får et 3. barn, og der er problemer med den, så ved jeg ikke, hvordan jeg skal kunne klare det. Jeg tror ikke, jeg vil have overskud til at kunne tage mig af det. Så jeg er selvfølgelig ikke specielt begejstret for hormonforstyrrende stoffer. Vi i Dansk Erhvervsliv, vi gør rigtig meget for, at de her hormonforstyrrende stoffer ikke skal komme ud i vandet. Vi renser simpelthen grundvandet hver gang, at det bliver pumpet op, og det bliver renset og renset og renset. Og vi får rigtig mange af alle de her stoffer ud, men selvfølgelig kan vi ikke gøre det alt sammen. Vi kan ikke få alle stofferne ud, fordi vi bruger rigtig mange af de stoffer hver dag, og alle mennesker gør det. Alle mennesker bruger hormonforstyrrende stoffer hver dag i deres skønhedsprodukter, det er i deres mad, det er sprøjtegifter på markerne, men det er noget, vi har brug for at gøre for at kunne overleve. Rodrigo, hvad siger du? Jamen, jeg synes simpelthen ikke, det er okay. Altså, jeg synes, det er ærgerligt, at sådan en fremragende, intelligent og smuk kvinde som Tove her, at hendes børn, de skal komme til verden, eller hendes næste barn skal komme til verden, og være hæmmet på andre måder, som andre ikke er. Og det synes jeg simpelthen ikke er fair. Så jeg synes, man skal simpelthen til at gøre noget ved det. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at man ikke bruger flere ressourcer på at... Men det gør vi jo. Nu bliver du nødt til at lade Tove tale ud. Vi tager lige en hurtig pause. Okay, så er vi tilbage, og det der skete før var, at Gertrud ikke ville lade Tove tale ud, så nu vil Tove lige gøre sit ord færdigt. Ja, jeg mener simpelthen ikke, at det er i orden, at man ikke bruger alle ressourcer. Du sidder her og klar, det er fint, men I bruger simpelthen ikke nok ressourcer på at gøre noget ved det. Det mener jeg. Det er jo det, vi gør. Vi bruger alle de ressourcer, vi har, til at gøre det. Vi har ikke flere ressourcer i Danmark og i dansk erhvervsliv til at kunne få alle stoffer ud af grundvandet. Men det er jo ikke kun i grundvandet. Det er jo også i skønhedsprodukter. Det er det, vi prøver på at gøre. Vi prøver at få alle til at være glade på samme tid. Men sådan er det bare ikke. Vi kan ikke gøre alle glade på samme tid, men det er det, vi prøver på, Tove. Undskyld, Rodrigo, hvad mener du, at det danske erhvervsliv vil gøre bedre? Jamen, jeg synes simpelthen, endnu en gang, jeg synes ikke, det er godt nok, det her. Men hvad kan vi gøre bedre? Jamen, man kan mindske forbruget af pesticider og hormonforstyrrende stoffer i landbruget. Og så må man simpelthen få nogen til at blive lidt klogere på det der emne om landbrug. Fordi at simpelthen ikke godt nok, at Tove her hun skal udsættes til sådan en ubehagelig, tragedisk ting.
Okay, tak for i aften. Vi vender tilbage næste uge i debatprogrammet med et helt nyt show. Følg med næste gang. Hej hej. Okay, ja tak.